Hey YouTube. Med mig er vi en game. Vi spiller Go. Fanden. Okay. Ej, så er ikke mere tid til at købe. Det skal du. Vi nakker nogle personer, og så spiller vi. Hvis vi ringer til det her spil, så er det fordi vi er lige begyndt næsten. Eller ikke næsten. Så vi har spillet i cirka 40 timer i alt. Nej, ikke helt. Jeg har. Du har ikke. Har du spillet 40? Cirka. Sidste gang jeg spillede 30. Hvor meget har du spillet? Aner det. Jeg har også spillet mindre end dig. Ja, så har du sgu ikke spillet 40. Ja, okay. Så har jeg. Come on. Kommer der ikke en eller anden, jeg kan flæske? Ja, Så ruller jeg. Kom jeg til at trykke reload, når jeg prøver at nakke. Fuck. Nej, så kommer han der. Jeg ringer lige nu. Jeg tager det slet ikke seriøst, det her game. Fuck, nu skal jeg tage det seriøst. Lige når jeg begynder at tage det seriøst, så får jeg allerede et kill. Det kan jeg huske. Shit, ham der har en sej AVP. Det er varmt herinde. Hvor kommer det det her vindue snart. Hvem er det, der skyder på mig? Jeg ved ikke. Måske en kæreste. Nej! Det er fucking nederen. Fucking nederen at dø. Det er fucking nederen at dø. Really? Ja. It is. Jeg blev nakket der. Flækket. Der var 2 ved 1 og sådan der. Kom så, de damer. I kommer bare. Sig der ikke kommer 2 den her gang. Bare 1, det er nok. Ikke 2. Det er lidt for mange, synes jeg. Der er ingen damer, der vil flække. Jeg raller p'er. Au, kommer der en bag. Det er lige der, men... Men altså, jeg har en 6-2, tror jeg så. Ja. Lige... Nice shot. Jeg blev lige nakket. Fuck, jeg er lort. Okay, nu skal jeg tage mig sammen. Hvad fanden? Så kommer den samme mand bag fra mig. Ej, lige når jeg skal tage et tryk, så kommer der en bag fra mig. Nej. Nu stopper det her. Fuck. Wow. Jeg spiller så dårligt lige nu. Nu skal det dræbes. Ja. Lidt for mange idioter. Så må I. Ej, seriøst. Ej, selvfølgelig. Selvfølgelig står han lige og gemmer sig, når jeg sigter lige, når jeg rammer lige op i ansigtet. Hvad? Okay, tak, mand. Ej, så kommer jeg til at zoome helt ind. Ej, seriøst. Nej, det er jo seriøst. Når jeg går rundt, så skal jeg fandme tage min dik på, i stedet for min... Så bliver jeg flækket bagfra. Hvorfor står jeg stille? Hvad fanden også? Kommer der ikke nogen skud? Ej, søst. Hvad laver ham der? Bam! Er på en kapper. Kommer der ikke ind til, der vil flække? Kommer der ikke. Fæk super bag. That's how you do it. Hvor mange kommer der lige? Det skal man gøre. Ej. Fuck, jeg var ring til at ramme. Wow. This. Fuck er det? Jeg bliver flækket op. Kommer der nogle busser her? Jeg kan rulle. Tak.
det var stadig lidt livsglad af ham, han. Bam! Nej, jeg fik det ikke! Fuck. Ej. Dø nu, mand. Og den der med for 18 point for lige at det mit våben. Nej, ikke mit pistolvåben. Elsker det. Love it. Bam. Jeg har ikke set dig en gang på headshot. Jeg har fået headshot masser af gange i det her game. Nej, det har du. Jeg har fået det et par gange. Hver gang jeg kigger på de kills, så har det været 2 gange. Jeg har set. Jeg har fået headshot. Ja. Det sagde jeg også. Kom her. Bum. Wow. Han er Julia var ved at dø af en, ikke? Så jeg kan så jeg teleport et andet Good sted. kill. Nej, det er rigtigt, det er en shotgun, det her. Så skal der. Kom nu, hvor der er ikke en eller anden, der vil dø, der er tæt på mig. Kom tæt på mig, tæt på mig, tæt på mig. Der. Der er 2. Sagde jeg, det skulle være 2. Sagde jeg, det skulle være 2. Jeg sagde, det skulle være 1. Jeg har nået at få et kill. Og nu skal han da dø der. Skal jeg komme? Ej. Willy. Der fik jeg ham, og jeg fik headshot. Ej, virkelig. Så zoomer jeg for meget. Hvorfor zoomer du hele tiden? Og hvordan gør du? Jeg kommer til, men jeg trykker 2 gange på højre klik. Jeg spiller sniper. Nå, mener du? Jeg kommer til at gå for langt ud. Hvad ad? Fuck, jeg ringer med de der dobbeltsniper. Fuck, jeg hader en Scar 20. Autosniper. Den er jo alt for vild. Den er også alt for klam. Oh my god. Nej, jeg nåede ikke få en kill med min. Altså, jeg var jo nødt til at bruge den, der spawnede med den, og der stod en lige foran mig, så jeg var nødt til at lige flække ham. Stadig. Kjeldgaard Hansen has added you. Fuck, er det for nogle bøsser, der flækker mig? De fandme ikke får lov til, mand. Hvorfor det bare alt væk fra mig, mand? Jeg er ked af det. Au. Hvorfor får jeg ikke en kill med de her 2 pistoler? Jeg er ikke død en eneste gang, men alligevel. Nu går jeg og skifter over. Nej, jeg ramte den. Lort. Kom nu, mand. Jeg fik et sidst. Jeg fik et sidst. Oh, fuck, mand. Så kommer der en Jeg begynder at svede. Jeg skal åbne vinduet snart. med en klam P90, så det vil jeg lige finde. Og ham der ramte jeg 100 P. Nej, Rulle. du fik den igen ikke. Nå, går du sniper, så er det lige meget. Hvad mener du? Hvis du bare får et kill med sniper, så er det lige meget. Du blev skudt igennem væggen. Jeg troede du fik pistolen. Nej, bare... Jeg troede jo i starten... Jeg stod tæt på dem, så zoomede jeg og boom. Ja, men jeg sagde ikke. Bare du får killet med en sniper, så er det lige meget. Sniper er OP. Fuck. Så kommer det bagfra mig, men fuck, jeg flækker. Ham der, han skadede mig langt ned. Siger over for et kill, siger over for et kill. Nej! Siger over det, kom nu, skal. Tak, mand. Kom nu ind, jo, det er det. Nej! Scope. Snipe. Nej, jeg nåede det ikke, fuck. Rull. Hvis jeg får et kill nu, med det her... Nej, han blev ramt 100 P, ham der. Fuck ham, mand. Fuck, jeg skadede ham 99, så har han 1 liv tilbage. Fuck, man, vi skal i gang. Det er nu for ham der. Kom, dø. Nej, jeg når ikke at få ham. Fuck, jeg havde en lorteskår 11-28. Hvad laver du der? Shut up. Siger jeg får et kasse.
Holy shit, you almost forgot. Holy shit, shut the fuck up. Season, bitch. No. Oh. Shut up. Fuck Fucking dit larmer. fucking idiot. Shut up. Nu holder han kæft ham der. Alvar, kom. Nej, nu er der sort skærm med mig. Nej, det var det ikke. Fuck off, mand. Ja, det står. Nu åbner jeg lige et vindue hurtigt. 2 sekunder. Ja. Season. Continue. CT. What on? Headshot. Vi tager CT, ikke, Lo? Nej. Jo. Tag CT. Move it. Jeg flækker dig. Er vi mod hinanden? God musik. Ad. Det er all classic. Hvad? Jeg skader ham 4-4. Fuck noget god musik. My fucking god. Det Ja, er det er musik. crazy. Er rigtig mærkeligt. BAM! Ja, selvfølgelig. Jeg har ikke fundet en eneste indtil videre. Seriøst, det der Jeg har god stadigvæk musik. Hvornår finder jeg en? Altså, det her tager lidt tid. Nej. Ja, så fik jeg lige 18 point. Er der nogle bosser, der vil komme her? Jeg havde 18 liv, så skal han netop ramme mig lige ind. Headshot. Nej, jeg nåede ikke. Hvad fanden? Hvor er der en bus? Jeg blev nakket. Nu jeg bliver bare. Det er sjovt, rigtig det kan. Hvor er der en boy, så kan flække? Jeg er ordentligt lidt for deres team, jeg kan aldrig finde nogen. Det var ordentligt lang tid til at finde en, jeg mener, det er sådan 2 timer senere. 3 timer senere. 5 timer senere. 1 million timer senere. Ej, jeg ramte ham der 100. Ja, jeg ramte ham. Ej, seriøst ham der. Men det gjorde du ikke. Ej, hvor er de der henne? Hallo, mand. Så står 20 meter væk fra mig. Fucking møl. Fucking lille idiot. Og jeg havde shotgun, det var det værste. Det er svært for mig at blive langt fra. Bang! Ej, jeg ramte ham. Så. Fucking. What the hell? Au, han ramte mig der. Og så kommer der selvfølgelig en bøs der. Fuck, du ligger højere end mig på Det er din egen skyld. listen. Lort. Jeg har. Man. Jeg kan ikke, men det er uheldigt, ja. Nej, jeg fik ikke killet. Nej, det er den lortevåben. Så er pappa højere end dig. Fuck. Ja. Men jeg rører. Ej, synes. Jeg skal også bare spille med et lortevåben. Jeg gider ikke. Det gør, man får ordentligt mange penge af det. Men Så tag et bedre våben for helvede. Jamen, jeg får bare ordentligt mange penge af det. Alting er er XP. Ja. Så spil med et normal weapon. Fuck, det er svært. Nej, det er løgn, det der. Men jeg kan stadig gå af dig. Gør du? Du er lige kommet højere end mig. Nej, Nu er jeg højere end dig. er du snart? Jeg har lige rullet en. Har jeg virkelig 8 defs? Jeg har 10 flække bagfra, tror jeg. Så kommer der en. Jeg kan ikke finde. Hvem er det der her? Nej. Ej, jeg ramte ham der 100 p. Jeg rammer ham her ordentligt hårdt op i. Nu. Kom nu. Nu er der ikke en, der vil shot. Fuck. Jamen, jeg vil gerne.
Lort. Bombe. Nå, jeg blev flækket til sidst. Men jeg fik at sige. Jeg ligger højere end Julius. Hvad er det for noget lort? Jeg tror ikke, jeg ligger stadigvæk. Jo, det gør jeg jo bare. Fuck, jeg blev flækket lige Nu når jeg tænker over det, vil jeg ikke Nej! engang Hvorfor rulle. kommer der ikke bag? 2 bagfra mig lige når jeg spawner. Fuck dem. Ja, Hvor er der nogen? men så flækker han ham. Her var der en. Nakket headshot. Jeg har 9 liv, og jeg nakket 2. Nu er det vist liv, jeg ikke nakket. Oh shit. Jeg fik. Jeg har pistol nu, jeg blev skudt. Du tårer mig. Det går ikke. Sådan noget lort. Hvem er der, mand? Hvad fanden tror du er? Hvordan der kan leve... Good one, son. Bang! Area Jeg var secure. Hvad for fan? Det er godt. Nå, det var ikke. Dør du nu? Hvor er de der skud fra? Blev du flækket? Nej, jeg blev ikke ramt, men... Rulle. Jeg tror, at sige det var. Op i ansigtet på mig. Eller han skød mig faktisk i maven. Jeg ramte lige en hårdt, lige i ryggen. Og så kommer der en bøsse bagfra og flykker mig. Fuck, jeg er jo langt under dig nu. Hvad er det for noget? Herovre! Han er lige kommet ud, ikke? Så skyder et skud i ansigtet. Du har 3 kills. Good champion, Sonny. Jeg ramte ham der. Han er du. Nakket! Man! Så kommer jeg bag fra mig. Hvor fanden kommer der ind? Jeg tror. Fucking. Way to go, Nej, boys. så kommer en anden til en 3. Wow. Så mange bag papa her. Okay. Nakket. Au, mand. Ej, jeg synes, du ligger meget højt over mig nu. Det er noget lort. Nej, nu skal jeg spille med de der lorte på. De der dobbelt. Brilliant. Hvad fanden? Jeg ramte ham. Det er mig med vilje, dig der. Fuck dig. Au, for fanden. Nej! Typisk. Et skud laver man, ikke? Og så er man fandme ikke mere ammo. De begynder at sidde herinde. Really? Der er mange. Hvis jeg nakker dem alle sammen, ikke? Jeg bliver fucking op. Nej, så kommer han der med. Nej, ikke det der. What? 26 sekunder, kom over. Ja, der, så jeg rammer ham. Nej, ikke reload. Ikke reload! Ej, virkelig? Nej, come on. En eller anden. Kom nu. Nej, man. Virkelig. Hvad? Nej, ikke lige nu. That's a good kill.
Rulle. Nej. Jeg skal lige spise. Oh my god. Fuck ja. Vent lige til den her runde er færdig. Kan jeg ikke. Jo, der er 40 sekunder. Mor, vent lige 40 sekunder. Jeg lover lige til 40. Eller 30 sekunder. 34. Short, son. Jeg fik et kill. Ej. Kom nu, en eller anden. Please. Please. Please, kom nu. Ja, headshot. 2 sekunder. 9 sekunder. Hvor fanden er der en gay henne? Som man lige kan klikke. Nå, okay, nu ses vi to.